Det her er repetitionsoptagelse nummer 2 i anvendt matematik og fysik, og vi er stadigvæk i gang med at repetere noget matematik A-niveau og B-niveau. Og det er vektorregning, og vi var nået til skalarproduktet, og vi vil gå lidt dybere ind i, hvad betyder skalarproduktet. Skalarproduktet kaldes skalarproduktet, fordi når man regner det ud, får man et tal, og et andet ord for tal er skalar. Og man beregner dette tal ved at tage første koordinat gange første koordinat, plus anden koordinat gange anden koordinat osv. Og det er lige meget, hvor mange koordinater vektoren har. Selv hvis det er en 100-dimensional vektor, så er det sådan, skalarproduktet er defineret. Men hvad betyder skalarproduktet? Det vil vi gerne udlede, og derfor kigger vi på en vilkårlig vektortrekant her, hvor det er vektor A, det er vektor B, og den vektor, der starter der og slutter der, må være den vektor, jeg kan lægge til B, så jeg får A. Og hvad er det for en vektor, jeg kan lægge til B, så jeg får A? Jo, det må være vektoren A minus B. Fordi hvis jeg tager vektor B og lægger A minus B til, så går B og minus B jo ud, og så står der, at A-vektor er det samme som sig selv. Så den vektor, der starter her og slutter der, det er altså A minus B-vektor. Og nu kan jeg bruge kosinusrelationerne, som I ikke kunne huske, så det repeterede vi lige. Kosinusrelationerne på den her vektortrekant. Kosinusrelationerne siger, at en side i anden er lige med den anden side i anden plus den tredje side i anden, minus 2 gange den anden gange den tredje side, gang kosinus til den vinkel, der ligger over for den side, jeg startede med. Det er kosinusrelationerne. Og for at bevise det, så gjorde jeg sådan her. Det behøver jeg ikke gennemgå, for det kan I selv lige sidde og kigge på igen. Det er jo bare noget C-niveau matematik. Men pointen er, at når jeg nu bruger kosinusrelationerne, som de står her på den der vektortrekant, så får jeg hvad? Jeg får, at den side i anden er lige med den side i anden plus den side i anden, minus 2 gange den side gange kosinus til den vinkel. Og det er præcis det, jeg har skrevet op her med vektornotation. Altså, længden af A minus B-vektor i anden, det er den her sidelængde i anden, er lige med den anden sidelængde i anden plus den tredje sidelængde i anden, minus 2 gange den anden sidelængde gange den tredje sidelængde, gang kosinus til den vinkel, der udspændes af de to sider, sådan at jeg får en vinkel, der ligger over for den side, jeg startede med. Det er kosinusrelationerne. Og så genkender jeg, at det her er jo en vektor prikket med sig selv, fordi en vektor prikket med sig selv giver længden af denne vektor i anden. Det var det, vi lige skrev op på den tavle derovre, som man ikke kan se på kameraet. Altså en vektor prikket med sig selv, det giver længden af denne vektor i anden. Og det har vi udnyttet til at omskrive det der til det der. Så det er den her vektor prikket med sig selv. Højre siden, den copy-paster jeg på doven vis ved bare at skrive sådan et tegn der. Her kan jeg så prikke den med den, den med den, den med den og den med den, og det har jeg gjort her. Når jeg prikker den med den, får jeg længden af vektor A i anden. Når jeg prikker den med den, får jeg længden af B i anden. Når jeg prikker den og den, så får jeg det samme. Så dem har jeg 2 af. Og vi ser nu, at hvis jeg kigger på det, der står herovre på højre side, og sammenligner med det, der står på venstre side, at jeg kan trække længden af vektor A i anden fra på begge sider, så den går ud. Jeg kan trække længden af vektor B i anden fra på begge sider, så den går også ud. Og til sidst kan jeg dividere med tallet minus 2, så går det ud. Og tilbage står der, at A prik B er længden af A gange længden af B gange kosinus til vinklen B. Og det her kan vi bruge til at forstå skalarproduktet. Hvad betyder det? Og det gør vi på den næste tavle. Så ved at kigge på det her udtryk for skalarproduktet, opdager vi med det samme, at hvis vinklen mellem to vektorer er 0, så står der kosinus til 0, som giver 1. Jamen så kan skalarproduktet aldrig blive større, for det største kosinus kan blive af 1. Og det vil sige, at det største et skalarprodukt kan give, hvad er det? Det er længden af A gange længden af B. Og hvornår giver skalarproduktet så det? Det gør det, når vinklen er 0 grader. Det vil sige, at skalarproduktet er noget, der ligger sådan her og kan variere på en talakse. Hvis man begynder at dreje vektorerne i forhold til hinanden, så ligger skalarproduktet og varierer herinde i det her interval her. Og skalarproduktet kommer ud og bliver maks, når vinklen er 0. Samtidig kan vi se, at skalarproduktet bliver minimum, når vinklen er 180. Så to vektorer, der peger i diametral modsat retning, har et så negativt skalarprodukt som muligt. Vi kan også se, at hvis vinklen er 90 grader, sådan at de to vektorer står vinkelret, så giver kosinus til 90 grader jo 0, og så vil skalarproduktet give 0. Så her, lige i midten, der har vi to vinkelret vektorer. Så hvad konkluderer vi? Skalarproduktet er et mål for, i hvor høj grad to vektorer peger i samme retning. Et mål for, forstået på den måde, at hvis de peger i samme retning, så er skalarproduktet maksimalt. Hvis de peger i modsat retning, så er skalarproduktet minimalt. Og står de vinkelret på hinanden, så er skalarproduktet 0. Og det får vi brug for i vektorregning til at kunne udtale os om, hvordan vektorer forholder sig til hinanden. Det sidste, vi skal kigge på i den her optagelse, er
det såkaldte krydsprodukt mellem vektorer, og det kan altså kun foregå i 3D, fordi man kan ikke krydse todimensionale vektorer med hinanden. Kun tredimensionelle. Og krydsproduktet adskiller sig fra skalarproduktet på et par punkter, men det minder også om på et par punkter. Det første, det adskiller sig fra, er, at det er ikke et tal, det er en vektor. Så når man krydser to vektorer, får man en vektor, man får ikke et tal. Og den her nye vektor, man får, er ikke den samme vektor, man får, hvis man bytter om på rækkefølgen. Til gengæld er det næsten den samme, man skal bare huske, at den peger i diametral modsat retning. Så fordi A kryds B ikke er lige med B kryds A, men derimod er lige med minus B kryds A, så siger man, at krydsproduktet antikommuterer. Hvad gælder der om den her nye vektor, der er interessant? Jo, man har defineret den sådan, at den er vinkelret på både vektor A og vinkelret på vektor B. Så hvis man krydser to vektorer med hinanden, får man en ny, der er vinkelret på dem begge. Og det kan bruges til at regne kraften på en ladning, der bevæger sig ind i et magnetfelt. For hvis en ladning bevæger sig ind i et magnetfelt, så har den her ladning en bevægelsesretning, det er en vektor. Magnetfeltet har en retning, for det er også en vektor. Men kraften på ladningen bliver en helt ny vektor, og den er vinkelret på dem begge. Den er både vinkelret på ladningens egen bevægelse og på magnetfeltsretningen. Og derfor er krydsproduktet opfundet til præcis at beskrive kræfter på ladninger, der bevæger sig i magnetfelter. Man kan tegne det. Man kan nemlig forestille sig, at vektor A og B ligger i en plan. Og hvis jeg krydser A med B, så får jeg et krydsprodukt, hvis retning er defineret som højreskruereglen. Hvis jeg skruer en kapsel i den retning, der går fra A over i B, og ser det oppefra, så vil kapslen skrue sig opad. Og derfor vil A kryds B pege den vej. Man kan også bruge højrehånden, det hedder højrehåndsreglen. Man lader de 4 fingre på højre hånd, som ikke er tommelfingeren, pege i rotationsretning fra A over mod B, og nu vil ens tommelfinger pege i krydsproduktets retning. Så hvis jeg krydser B med A, så ser det sådan her ud. Så det der, det er B kryds A. Hvor lang er krydsproduktvektoren? Jo, man har besluttet, at den har længden af vektor A gange længden af vektor B gange sinus til vinklen imellem dem. Og grunden til, at man har besluttet det her er, og det skal vi se næste gang vi mødes, at så kan man bruge længden af krydsproduktet til at finde arealet af det udspændte parallelogram. Altså det parallelogram, der udspændes af vektor A og B. Det viser vi næste gang. Vi så i foregående optagelse, at en vektor kan skrives som en sum af sine komponenter. Det kan både A og B. Så derfor, hvis jeg skriver A sådan og B sådan, så kan jeg krydse to vilkårlige vektorer med hinanden og finde en formel til beregning af koordinaterne til et krydsprodukt. Men inden vi gør det, så definerer vi lige, hvordan enhedsvektorerne forholder sig til hinanden, når vi krydser dem. Og hvis jeg her tegner I, J og K, sådan at det her det repræsenterer X-aksen, Y-aksen og Z-aksen, så kan vi se, at I kryds J må give K. Passer det? Ja, hvis jeg går fra I over i J, så skruer kapslen sig opad og bliver til K. Så det passer med retningen. Passer det også med længden? Ja, længden af I er 1. Længden af J er 1. 1 gange 1 er 1. Fordi vi ser jo længden af den ene gange længden af den anden. Men hvad er vinklen imellem I og J? 90 grader. Hvad er sinus til 90 grader? 1. Og 1 gange 1 gange 1 giver 1. Så vi får en ny enhedsvektor. Derfor passer det med, at I kryds J giver K. Tilsvarende får vi for de andre kombinationer, som jeg har skrevet her. Til sidst kan vi nu se, hvad der sker, hvis jeg krydser de to vilkårlige vektorer A og B med hinanden. Det giver denne vektor krydset med denne vektor, og nu krydser vi bare ind med den distributive lov for vektorkrydsmultiplikation. Altså den kryds den, og den kryds den, og den kryds den, og så videre. Og regner vi på alt det og sætter de fælles vektorer uden for parentes, så ender vi med den her formel, som kan give os krydsproduktet. Og det kan man skrive helt kort sådan her, som determinanten for den pseudomatrix, der fremkommer ved at skrive I, J og K, og så skrive de to vektorer som to rækkevektorer. Det var den repetition.